Hvordan forholder du dig til den titel? Jeg har ikke hørt det før, så det er nyt for den ariske krigerdronning. 1, 2, 3, 4. God aften og velkommen til. For 4 år siden, der udskrev statsminister Mette Frederiksen valg i Danmark. Og derfor har jeg i dag meddelt hendes majestæt dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Det har været 4 uger med partilederdebatter, en hel masse løfter, og det hele kulminerer i aften. Hvem kommer til at kunne tælle til 90, og hvem bliver statsminister? Det bliver spændende at finde ud af. Velkommen til valgaften 2022. Klokken den er nu ved at være 5:30, og valgkampen den er ved at være lagt mod sin ende. Som I kan se bag mig, så er de politiske kommentatorer allerede godt i gang med at diskutere valgkampen. Det har været en lang valgkamp. Valgstederne de lukker her om små 2,5 timer. Og lige efter ved en 20-tiden, der kan vi forvente vores første exit poll, hvor vi kan høre lidt om, hvordan stemmerne er blevet fordelt. Så det vil vi se frem til at holde jer opdateret. Jamen, nu er vi rykket herind på borgen, og der er gang i den herinde med at forberede fester i de forskellige lokaler. Vi er rykket herned til Snapsetinget, hvor at DF og Danmarksdemokraterne skal holde deres valgfester, som man kan se omme bag mig. Og ligesom deres politik, jamen, så er deres fester heller ikke særlig langt fra hinanden her til aften. Første partileder ankommet til borgen, og der er tale om ingen ringer end Inger Støjberg. Og hun havde en hel masse fra Danmarksdemokraterne med, der nu står i kø herover for at komme ind, så de kan fejre, hvorinde mange mandater hun får her i aften. Og vores helt store mål, det er selvfølgelig også at få en kommentar fra Inger Støjberg selv. Men inden vi gør det, så skal vi ned og stille kritiske spørgsmål til Peter Kofod. Jeg står her med Peter Kofod fra Dansk Folkeparti. Og jeg vil gerne høre, hvad er dine forventninger til i aften? Jeg forventer mig en god aften. Det er jo demokratiets festdag, kan man sige. Nu bliver danskerne spurgt om, hvordan Folketinget skal sammensættes. Og lige nu, der er vel, ja, der er en time. 59 minutter til, at valgstederne lukker. Og det glæder jeg mig til. Så jeg er i godt humør. Jeg synes, der er en god stemning herinde. Og så noget, vi gerne vil spørge alle de politikere, vi snakker om. Hvis DF skulle komme i regeringen, hvilken ministerpost skunne du så godt tænke dig? Hvilken ministerpost kunne du godt tænke dig, hvis DF kom i regering? Ja, hvis du havde frit valg for alle hylder. Ved du hvad, det tror jeg vil snakke med min partiformand om, og ikke med jer. Desværre. Det er helt i orden. Tak for hjælpen. Bag mig er sundhedsministeren Magnus Heunicke netop ankommet til borgen. Han er den første minister, der er ankommet indtil videre, som vi har set. Og han er på vej ind for at følge med i valgaften og være en del af valgfesten. Så vi vil følge videre med og se, hvilke andre minister og partiledere og folketingskandidater, der møder op her på borgen. We interrupt our program to bring you this important message. Valgaften er godt i gang, og vi kan se her bag os, der er de konservatives valgaften. De holder her valgaften inde på Børsen, og den er lyst op i deres fine grønne farver. Og det er jo sjovt, at de konservative har valgt de grønne farver, fordi det er jo håbets farve. Og hvis der er noget, de konservative har brug for i aften, så er det håb. Bag mig, der står damen med boksehandskerne, den kvindelige Muhammad Ali, Marianne Hjelmose. Hvad hedder hun? Kjellmose? Karlsmose. Den kvindelige Muhammad Ali, Marianne Kjellmose. Karlsmose. Ja, lad os bare slutte den der. Hun har om nogen haft en tumult valgperiode. Lige nu, der ser det ikke ud til, at hendes parti kommer ind i Folketinget. Det ser faktisk ud, som om de har klaret sig lidt dårligere i forhold til sidste valg. Men alt kan jo ske.
Hej Marianne. Hej. Må vi stille et enkelt spørgsmål? Vi vil bare høre, om du har taget boksehandskerne med i aften til partilederdebatten senere. Jeg havde overvejet det, men jeg har fået besked her af min rådgiver på, at den skal blive visuelt inde i mit hoved, så det gør den. Men den er med i ånden. Det er godt at høre. Tusind tak. Så er aftenens første exit polls kommet, og stemningen herinde på borgen, den er helt sindssyg lige nu. Radikale Venstre, de står til at blive halveret, mens Liberal Alliance, de står til at blive tredoblet. Noget, der er endnu mere sindssygt, det er hende her. Hun er lige ankommet til borgen, og derfor har jeg sat mig for, at mit mål, det er at få en kommentar ud af hende. Så lad os se, om vi kan finde hende. Vi krydser sagt med fingre for, at det sker. Hej Helle, må vi stille et enkelt spørgsmål? I ved ikke, hvad der sker ude i det danske stald. Det er vores tids slaveri, vi har derude. Mit hjerte, det banker hurtigere, end det nogensinde har gjort før. Hvor er Mette?